Hvorfor er det fedt at være barn i Tilst? Fordi Bilka. De har både cola og chips. I Bilka kan man købe alt. Og det bedste af det hele, man behøver ikke forlade butikken for god underholdning. Fordi legepladser. Vi har masser af børnevenlige legepladser. Vi går meget op i, at der er rent og pænt. Hvis der er nogen, der smider skrald, der vil lynhule til at få det fjernet. Vi klipper og plejer banerne hver dag. Det er simpelthen så blødt. Fordi Toys R Us. Der er mange muligheder for sjov og spas. Hvis man køber sig, kan man prøve nogle af de sjove pistoler. Eller få lidt motion på en af de mange trampoliner. Fordi Fitness World. I Tilst kan man også få masser af motion. Man kan også udfordre sig selv med tunge vægte.